gør jeg også, men jeg synes, jeg kommer for dybt ind i svingen til gengæld. Ja. Fordi, vægt. Ja. Ikke noget RS eller turbo. Nej, du har ikke eksperimenteret med klodser? Jo, det er det, der gør det. Det er racerklodser. Det er PFC 97 eller 01. Jeg kan ikke huske, hvilken en der afløste den anden. Men jo, det betyder altså noget. Ja. Så det er heller ikke originale Porsche-skiver. Det er de billige fra Sebro eller Zimmermann. Ja. Og igen med klodserne, det er det, der betyder det hele, ikke? Altså. Ja. Jeg har jo haft en gang, hvor jeg fandt ud af, at ABS'en ikke virkede. De var fuldstændig desintegreret, de der små ventiler der. Det er lidt ubehageligt, når man bare regner med, at man stomper den i bunden, når man kommer ud over en bakke eller på... Ja. Efter den var så godt. Men man har meget gelente med styretøjet i sådan en her, ikke? Altså, det er virkelig... Okay. Sådan kan man også gøre, men det skal man ikke. Men her der er jeg virkelig gerne men som sagt, jeg tør ikke at presse den mere i de her sving, fordi Nej. hvis bagenden går ud, ikke? Ja. Så går den jo altså bare... Det kender jeg godt. Det bliver bare straffedrakken. Ja, sådan er der også i isen. Jeg så en gang her, der lige kørte direkte ind i væggen med sådan en. Nå. Så fandt vi ud af bagefter, at ham han havde lige købt, så der skulle lige vinterdæk på endnu. Så har man også. Har man hørt noget lignende, ikke? Ja, så har man forstået. Det er jo fandme. Han havde lige fået fælge hjemme, men har ikke lige nået at få de andre dæk monteret endnu. Ved at få den stoppet tidsnok, eller få kontrol over den. Godt være, jeg skal være en tøs og bare lige nikke den lidt før toppen. Du kører for langt ud i svinget. Ja, jeg kan simpelthen ikke nå at... Altså fordi du har brug for lidt flere meter til at stoppe. Til at bruge, ja, jeg kunne lige bruge meter mere. Meter. Hvorfor satan? Du kan se, hvor lang tid det går inden. Jamen, ham kan du da godt køre fra, kan du ikke? Jeg aner det ikke. Jeg har faktisk ikke rigtig mødt nogen endnu. Jeg mødte den der blå BMW herude, lige da jeg var startet ud, og den lod jeg ham komme forbi. Og så var det, så fulgte jeg med ham. Men så gik han vist i limboat eller et eller andet, så lod han mig komme forbi. Jeg har ikke rigtig de andre biler der, altså jeg har ikke rigtig måden, der er ret langt med det. Hurtigere end Supra. Jeg har gearkasseolie derhjemme, ikke? Fordi den bliver sådan lidt, når den kører bane, så bliver den sgu lidt hård, når den skal ned i anden. Ja. Men jeg skulle skifte, der kunne jeg kraftigt ikke få proppen ud. Den var fuldstændig, jeg skal svejse noget fast på den og få den er fuldstændig smadret i. Jeg skulle ret indhente.
sig jo, at det skal være gadebiler. Men det er da fint, det ikke er så sibet. Ja, det ikke er så sibet med det. Jeg har det jo bedst, når der er en kanin foran mig. Hvad har du, siger du? Jeg har det bedst, når der ligger sådan en kanin foran mig, jeg kan køre efter. Ja. Ja. Det hjælper på situationen. Ja. Den lille hurtige